Hej hej, ja ja, Benny One, velkommen tilbage til noget Feed the Beast. Må det være Nether? Ikke lang tid faktisk, og fundet en masse... Er det her, vi bygger? Shit, det er totalt meget, jeg bygger. Vi skal faktisk til at bygge... Vi bygger den her, her. Vi skal totalt... Ej, det er sindssygt, mand. Okay, vi graver ud her, og så... Begynder ikke, ja. Det der er godt, det er... Okay, Bieber. Okay. Ikke så meget pose, vel? Ja, vi skal til at bygge et blast furnace, og jeg har fået et blaze rod, og jeg skulle gerne... Ja, det var jeg nether flere gange, men jeg burde have nok magma cream. Yes, vi har faktisk lige præcis nok. Har vi nok? Ja. Ja. Hvordan er det, der er det? 9 i bunden og 9 i toppen, ikke? Og så... Ej, kan du ikke glemme det poseværk der, altså? Den er 8. Ej... Det er slet ikke det, altså. Bare det værste, det vil sige 34 blokke, ikke? Hvad tænker du på? Altså blast furnace, så der skal 34 til, ikke? Altså, der skal 9 magma cream og 36 soul sand og 36 nether brick. Ja, ja. Hvad skal de... Det var apropos magma cream, jeg vil lige lave en lidt public service meddelelse. Jeg tror faktisk, nej, det er jo ikke. Okay, vi tænker bare for meget ens, altså. Hvad nu? Ja, jeg skulle lige til at putte min jetpack ind, ikke? Så ligger der allerede en og lader op, ikke? Skulle det ikke være to til... Nå. Jeg tænkte, vi skulle bygge den herover måske. Bare sæt den lige. Vi bytter altså lige jetpack. Ja. Nu er jeg lige på. Og så skal vi... Vi skal have blast furnace, så vi kan lade steel. Vi skal lige have... Det, det kan godt være, at det kun er industrial blast furnace, der skal lave. Kan du lige prøve at gøre den læse? Jo, det kan jeg godt. Jeg ved i hvert fald, at man kan gøre det industrial blast furnace, men jeg prøver lige at læse. Skal den være 4 høj, ikke? Har jeg lavet den for høj? Skal jeg på 1, 2, 3... Ja, ja. Hvad hedder det? Der skal totalt... hvad hedder det? Tror jeg, jeg lavet den for høj. Har jeg lavet den for høj? Nej, jeg ikke lavet den for høj, vel? Nej, den skal være... altså, skal være bunden. Der skal være 9. Anden lag 8, tredje lag 8, toppen skal også være 9. Okay, skulle der lave i, siger du? Jamen, jeg synes, det er klart, at der står... Ja. Nu skal vi have fint, så... Næ, okay, det står virkelig mystisk. Der står, at når den er i gang, så er der lave i midten, som vil flyde ud, hvis du... Vi prøver bare at lave i, ikke? I bror, hvorfor vil lave i? Det er en kæmpe hat. Nu kan du ikke putte lava i der, vel? Hvad snakker du om? Nej, er du dum? Hvad snakker du om? Så skal du bare være hurtig. Ja, fint nok. Det gør du bare selv. What? Hvad fanden? Puttede du lava i... Så skulle den være der. Puttede du lava i toppen også? Ja. Nå, så er du bare hurtig, jo. Jeg tror ikke, jeg er sådan super næste langsom, ikke? Ja, yeah. Nu skulle den være der. Så må vi jeg spiser nødder. Nå. Og lige prøver jo. Prøv lige at prøve at tage noget jern her. Ja, jeg skulle sige det der public service der jo. Hvad hedder det? Køb nogle kalkenødder. Styrk de danske handelskæder, ikke? Skal vi bare have noget coal ind i den? Ja. Jeg har noget her. Der er noget charcoal her. Jeg skal have noget shark gaming, eller hvad siger du? Ja. Er det charcoal, du har? Yes. Hvis jeg husker rigtigt, så kræver det bare psykopat meget. Men nu kan vi være for steel, så det er jo altid en nice ting. Ja, det gør det faktisk lidt nemmere. Og så har vi lavet nogle guldkister her. Hvad var det mere, vi har lavet? Der var lavet mere. Nå ja, vi har lavet noget opgave, jo, vi er døde på gangen. Så jeg har misset min mining drill. Jeg kan ikke huske, om vi faktisk overhovedet fortalte, at vi havde bygget en mining drill. Jo, det havde vi nok. Tror jeg nok. Jeg ja, det døde jo også, som at det er en jetpack. Jeg har faktisk ikke, jeg også skulle sige, jeg havde ikke noget jetpack på mig, men den
Har jeg jo smækket herovre? Yes, I know, I know. Nå, men jeg prøver at komme med her, mens den står der og krokrerer derinde, ikke? Der var ikke noget mere. Jo, totalt meget. Der er totalt noget, vi lavede herovre. Lige herovre. Jeg har jo... Vi er gået i gang med at lave farm hernede. Prøv at se. Hvad? Den kan bare ikke gøre det med skide nu. Nå, jeg troede godt, den kunne flyve gennem ting. Nej. Nå. Vi kan ikke komme herned. Jeg har lavet en farm hernede. Vi skal til at lave en robot, der kan autohøste for os, og så skal vi lige skifte alle de der. Jeg har fjernet dem, der er derovre, og sat dem her i stedet for, og så skal de så langsomt skiftes ud her. Nå ja. Så, det bliver nice. Altså, nu, jeg siger ikke noget, vel? Nej. Men måske bare lige. Ja, det ved jeg godt, men det er fordi, jeg lige præcis ikke har nok. Så jeg har totalt meget lavet sådan en, prøv at gå og kigge her. Men har du lavet en kartassembler? Poser, hva? Har du lavet en kartassembler? Nej, overhovedet ikke. Jeg har kun lige bygget, jeg har kun lige fået bygget bygningen færdig. Nå, for fanden. Så det tager sådan, det ud. Den anden vej, her for fanden. Ja, nu, skynd dig. Hvad vil du vise mig? Jamen, i forhold til, at vi skal vise, hvad vi laver, ikke? Det er rigtigt. Sådan her. Jeg har bygget den lidt større. Og lidt det er rigtigt, fordi den fucker totalt op, ikke? Hvad? Den fucker totalt op. Den fucker totalt op. Den kan jeg slet ikke finde ud af det. Så nu har jeg lavet sådan et kæmpestort, redundant, ekstra, extreme recycling forever system og sådan noget. Og jeg skal faktisk til at tænde for den nu. Der skal totalt kul her. Der er sindssygt meget kul. Prøv til at lave nano. Plates. Lights. Lights. Nå, nu skal du passe på, nu bliver det sygt. Nu bliver det sygt. Ja. Så tager lidt af coal her. Hvad er det tøjt? Ellers har vi ikke lavet noget ud over det, hvad vi er birchy? Nej, men prøv at se. Den virker fint nu. Prøv at med en kig. Ja, det... I will come to you. Det er den bedste løsning, jeg har lige nu, indtil vi kan få et meget, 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 meget bedre system. Som faktisk virker helt vildt godt. Det er jo rart. Er det en bikube der? Det er en wardrive. Ja, det er en fejl. Det er ligesom det der, hvad hedder det? Kan du ikke huske, når man holder musen hen over Great Wood? Så lige pludselig står der Silver Wood. Så det der, det er et, jeg er rimelig sikker på, at det er, hvad hedder det, Rocky. Der kommer Rocky ud af den. Det kan være. Men nu kører den bare fint, den der. Ja, så er jeg en årsbærke. Nu kører den bedre. Det var bare fordi, jeg gad ikke at have det der system der, for jeg synes, det er til at brække sig over, altså. Ja. Jo. Hvorfor gider den ikke køre videre, den her? Nå, det er fordi, der ikke er mere strøm på, jo. Måske skulle jeg lige gøre sådan, at der også kommer kul op i den der. Ja. Nu er vi i hvert fald fire steel. Nej, vil det være? Vil det være? That's very nice. Jeg har jo faktisk nogle obsidian pipes. Hvad har du noget med? I need some fur banshee. I need some fur meta banshee. Og du ville gå i gang med... Ja. Yeah. Jo. Vi skal have nogle flere. Nå, du har skiftet den der ene ud med... Du har bare skiftet... Du har bare skiftet den der ud med at lave, hvad hedder det, glasfiberkabler. Du kan jo bare skifte den igen, jo. Ja. Det var bare fordi, de her over, det ved jeg, det er nogen, vi kommer til. Hvordan var det nu, man lavede de der, hvad de hedder, exixixit soil? Ja. Hvad for noget soil? Soil, det der... Nå, det der, det er... Ja, xy, ikke? Green... Oxygen block, altså nej. Soil, der var det. Bare soil. S-O-I. Og det var, man skulle have saplings og så stykke jern i midten. Ja. Det er skide godt med de her cashewnødder, altså. Det er fantastisk, jeg kan høre det meget godt, som din gang imellem. Jamen, jeg forstår det slet ikke, altså. Jeg sidder bare her, altså. Jeg spinder fest. Det hvordan, fest. Hvordan canceler man den og fjerner? Ja, der skal du vist trykke mod sig knap på... Ja, fuck den her. Sådan der, bum. Okay.
Sådan der, så... Nå, hov, er du i gang med at lave den her ved siden af? Hvad? Nå, for fanden. Jeg skal ikke bruge den der. Nå, men ved du hvad, Og det er oak saplings. Havde vi ikke bare nogle redwood saplings? Jamen, jeg har dem her. Det er jo fordi, du kigger i det forkerte sted, jo. Jeg har allerede gjort det sådan, ja. Sådan der, fint. Der var der ikke flere. Nej, men jeg laver lige nogle flere af dem her, så. Ja, yeah, you go girl. You go girl. Jeg skal ned her. Så er der 52 engineering blocks i hvert fald. Det er nice. Fordi det er så planen hernede, det er at og så skifter vi det ud her, og så så laver vi sådan en robot, og sådan en sådan en robot, der kan høste for os. Det er skide sjovt. Mega nice system. Chahang. Sådan der, giv mig en chainsaw. Oh yes, steel plate. Hvis vi skulle have en mining drill, så hvor mange steel ingots skulle vi have til det? Der skal du have... Der skal du have 5. Steel plate. Ja, og vi skal også have med nogle chainsaws. Sådan at vi kan lave nogle flere af de der saplings. Og der skal også 5 til, tror jeg. Yes. Bare en anden opskrivning. Yes. Nej, du har en playbending machine. Der kunne man bruge rolling machine eller hvad? Nej, du har sgu en playbending machine i det. Jo, du kan godt gøre det. Du gør det med to. Okay. Gung. Ja, okay, det. Ja. Og compressoren, der skal vi bruge til, vi skal lave carbon. Der er cool dust der. Ah. Der er ikke mere cool dust. Nej. Skal jeg have noget af det der copper? Copper? Ja. Sådan der, bum bum. Ah, peace. Så bare jeg har noget i med kisten herovre. Der er sådan noget carbonplade der. Skal jeg nano? Jeg fandt ud af, at når de står på det der pulse, så kan du også bare, altså i stedet for at trykke i de der lever der, ikke? Så kan du sådan set også bare trykke på opskriftbilledet, altså det du gerne vil have inde i maskinen. Bare sådan tryk. Okay, ja. Bare lige sådan pro tip, ikke? Det er helt okay, pose master. Og så skal vi lige... Nå, skal vi altså lige have noget mere hjerne, ikke? For fanden. Nå, skal den her? Okay, hvorfor har vi en? Okay, that's so weird. Sådan der. Så. Nu skal vi lige koordinere, sådan at vi ikke bare spiller vores ressourcer. Hvad er du i gang med lige nu? Det gamle er nano. Okay, fedt. Plates. Jeg laver lige nogle mining drills og nogle chainsaws til os. Det ved du godt. Jeg har lavet 7 steel plates her. Fedt. Jamen, vi skal bruge 20 i alt. Jeg brækker mig lige på dig. Hvad fanden er det for en vækst, du har på benet? Hvad snakker du om? Jeg snakker om, at jeg tager lige et print. Prøv lige at vente lidt om. Vente bare lidt. Ja, sådan der. Så, print screen, så er den der. Du kommer til at get your laughing on, altså. Jeg kigger bare... Nå nej, for helvede. Ej, man kan jo ikke bare tage screenshots. Jo, så skal jeg tage screenshots. Er det ikke F12? Jo, du trykker på F1, så tager du screenshot. Eller så F2. F1? Ja, eller F2, tror jeg. Jeg tror F2, tror jeg, det er. Ja. Nå, vi skal have mere... Bare lige svinge hele vejen rundt det på gangen. Skal jeg nu... Altså... Jeg kan lige tage nogle sticks, for helvede. Green fuck you blocks der. Og der er flere af de der krystaller der. Jamen altså, du ligner en hest. Let's go, altså. Crook. Prøv lige at trykke på F5 og se, om du kan se det samme som mig. Jeg kan ikke se det. Jeg ved ikke, hvad du snakker om, altså. Jeg har helt min hjerte. Hvad er jeg på, altså, gider du? Jeg har helt min hjerte. Det ser helt vildt fucked ud, altså. Ingen idé om, hvad du snakker om. Okay, det... Det ser helt normalt ud for mig. Jeg ved ikke, hvad du snakker. Prøv lige at tage din bukser og din jetpack af. Helt ærligt. Det kan vi gøre i senere. Okay. Nu skal jeg, hvad hedder det? Altså, hvis jeg lige pludselig begynder at grine, ikke, så skal jeg så vide det, fordi... jeg ved ikke engang, hvad det er, du griner af. Dine bukser, ikke? De er sådan... Altså, du ved, ligesom dine ører. De er sådan ikke rigtig en del af dig. De stikker sådan lidt ud, ikke? Så stikker sådan ud af knæet?
Ja, de har sådan en, du har sådan en vækst, der er dobbelt så stor som dig selv. Som med dine sko, må det så blive til. Ja. De er sådan blevet sprunget ud. Og, ja, ja. Og sådan, den bog kender jeg godt, tror jeg, de fleste ja. De kender. Nå, undskyld, altså bare fordi jeg har spillet Minecraft i 13 år, og jeg har aldrig nogensinde set det, ikke altså? Så er der noget cold også til. Jeg sidder meget mere cold, kan jeg mærke på det hele. I cannot handle the pressure! Der er nogen, der lige mindede mig om på et tidspunkt, at bone ind i polarizeren, det giver jo mere bone ding-dong, så det var en god yeah. idé i hvert fald. Og den her, den kører også bare som smurt, det er bare fantastisk. Fantastisk. Vi skal bare lade et MFSU. Det var Birkus også i gang med. Både og. Vi laver en MFE først, og så opgraderer den lidt. Så. Jamen, så skal du også. Det skal også være plads til, ikke? Lige kigge her, ikke? MFSU. Hvis der er nogen, der ved, hvad det er, så er det bare sådan, det er sådan MFE'en bare større. Som jeg siger, mere strøm, ikke? Mere vold og mere ekstrem. Det er MFE'en. Hvad helvede, så den her. Og hvis du har Lapton Crystal, der skal man bruge... der kan man selvfølgelig bare bruge en safir. Dem har vi jo masser af. Dem har vi en diamant på det, ikke? I stedet for først at lave en... Energy Crystal og hvad det er, så... Ja, og så bruge noget lapis også. Yes. Jeg havde faktisk fundet mere... Nå, prøv at se, jeg har lavet sådan en her, for jeg gad ikke, at det kommer herhen og sådan noget. Hvorfor noget? Altså, hvis du gerne vil have noget charcoal i systemet, så kan du ligesom bare... Jeg kan ikke anden gang nu, men... Jeg kan bare stoppe. Se! Hvor helvede, mand! Jeg så går den derovre. Det er smukt. Kunne være, at du skulle længere henad. Sådan herover måske. Kunne være, at du skulle sætte den herover. Og så kommer den bare til at køre rundt eller et eller andet. Nej, jeg vil have. Den gik ned den der. Oh, my road. Okay, 64 lige ned i der. Okay. Yes, sådan skal det være, du. Ja, ja. 64 lige ned der. Mit liv. Mine regler. Min skal bare altid. Sådan, det er sådan en kliché med Birke. Han skal bare altid have prop noget i munden, ikke? Om det er så choco eller nu eller et eller andet. Altid. Skal jeg så hedde Nedekongen nu, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad du skal hedde, altså. Captain Shogo. Nå, jeg er i gang med at smide en masse jern også, sådan noget der. Vi skal jo bare bende en masse steel. Bende en masse steel, det er nemlig rigtigt. Jeg har 11. Ikke mere charcoal. Så jeg skal bruge 9 mere. Godt, vi skal gå ned. Jeg har ikke noget mad igen, altså. Det er pisse, jeg tænker. Det er godt, vi skal lave en masse mere charcoal. Så jeg kan lige gå ned til en ordentlig stak træ hernede. Charcoal, det har vi masser her nede i kisten. Hvor er det sgu rent? Jamen, okay, der er ikke en bug lige her. Åh, shit, der er meget. Ja, jeg tager bare en ordentlig stak med op. Hvad nu? Hvad kigger du af? Dig. Nå. Prøv gang lige at komme ned i hullet igen. Se hvorfor det var, jeg ikke kunne lide det her system, bortset fra at det virker, altså. Prøv lige at se det der shit, altså. Jeg skal lige fylde den her op igen. Hvad sker der, siger du? Jamen, jeg har ikke noget mad, altså. Det er pisse, jeg tager med. Hvad? Jamen, prøv bare at komme ned og se selv, altså. Jamen, altså. Der er noget, Simon, du ser en masse ting, som jeg ikke ser alligevel. Nej, du kan godt se det her. Men altså, en ting, det virker, ikke? Men altså... Ja? Prøv at kigge derovre. Okay, der er rigtig meget træ. Simpelthen fordi det ikke når at blive brændt. Er det rimelig crazy? Kan du ikke hælde op en skål, så jeg fik for at høre på det der pose-action der? Jamen jeg er næsten færdig, ikke? For fanden. For helvede, det er bare sådan lidt... Jamen! Nå. Du gør det bare 10 gange mere, altså. Kæmpe douche, mand, altså. Mister også liv, hvor jeg må være, hvad skal der fryse til farm. Jeg skal også til at slutte af. Så næste episode, der har vi nok mindriller, og det shit, det glæder vi os til. What the fuck?
Jeg er Benny One, som er BH Booking, og vi ses meget snart. Okay.